Vent. Tid. Jamen, det kan vi se på videoen. Nå ja, det er svært. Men på den anden side også noget lige... Hvad hedder det? Okay, fuck, det kommer til at spille lang tid der. den ikke på en vægt længere, I guess. Nå, nej. Nej, den her, du Det kommer til at tage lidt tid. Fuck, bare synes det her, det var en god idé. Nå ja, det var mig. Det her, det kommer til at tage en evighed, jo. Det var allerede brændt en millimeter. Det er en god vinkelret. Hvad skal jeg hjælpe? Det var forbrændingshastighed, vi skulle snakke, ikke? Så giver det mening. Christ, det går langsomt. Men hvis det er syntetisk snak, så giver det der nar mening. Ja, for noget. Vi skal jo snakke reaktionshastighed. Ja, reaktionshastighed, ikke? Fordi så har vi tiden her. Jeg behøver aldrig nu så rulle hjul igen. Christ. Det er godt ret. Snart bare en stol. Skal du have en stol for dig lige her? Jamen, jeg kan jo ikke rykke mig nu sådan. Rasmus, kan du ikke finde ud af at bevæge din hånd sådan her? Okay, jeg kan faktisk godt. Det bliver fedt at se lyden på det her. Ja, lyd. Hvordan hotspiller? Det startede på 9 cm. Jeg skal have lidt hjælp. Nej, Martin. Du øger forbrændingshastigheden. Det var ikke. Er den kun sådan her? Altså, Det er sgu da mega meget. det er en kvart centimeter, den har brændt cirka. Hvordan kan det være, når man har det her på kager, og så er de væk, inden man når at komme ud til gæsterne? Nå, ja, det er rigtigt. Det er små nok. Det kommer faktisk til at se dobbelt så lang tid, så det var mindblown. Vi laver... Jeg synes, vi skal lave sådan en hvad hedder det? Se, når det går hurtigt. En timelapse af det her. Det skal være en timelapse. Det er cirka lige så spændende som græs og Kan vi tørre. ikke lave det med vandet imens? Den bliver aldrig færdig. Det tror jeg. Øj, der røg en stor klat ned. Nu er der sgu næsten gået en halv centimeter. Kan du ikke få den til at fokusere på Jo, den falder nogle gange i det der fokus. Hvad så? Fokus. Det virkede før, da den gjorde det. K-fokus. Hvorfor gider det ikke fokus? Sådan der. Ikke helt stille, men noget der minder lidt om helt stille. Det er nok det sjoveste, jeg har lavet indtil videre i kemi, det her. Det er samtidig det, der har mest med kemi at gøre. Ja. Hvordan føler du? Der er gået 3,5 minutter, der er cirka 1 cm, der er brændt. Vi har bare stillet Jeg går faktisk til det. Jeg tror, jeg kom frem til, så vil lys på hver side af linealen. Nej, eller hvad? Det er smart, så skal hun gøre det en gang. jeg egentlig ikke har haft så meget kontrol med, hvad jeg planlagt sådan noget, så var det totalt. Så jeg givet mig. Det er da bare godt. Så får du nogle sjove rapporter at læse. Eller journaler. Vi kun skriver journal, ikke? Mange af får nok en lektie, hvor man skal til at tænke på. Så noget med, hvordan man minimerer fejlkilder. Det er vi i gang med, Rasmus. Minimere fejlkilder. Ja, vi sætter området. Eller tænker og lektier. Den der til gengæld, hvis I gør det på den her måde, og der ikke sker noget helt drastisk, så får I en meget, meget, meget pæn. Ja. Men mindre vi lige tager lighter. Jamen, der er nogle gange, når det der oppe i toppen, det lige vælter ned, så sker der et godt ryg. Ja. Det giver nok nogle mærkelige ting. Ja. Det kan godt være, at der er lige et par punkter, som ligger lidt sjovt, ikke? Ja. Men når du kører en... Sætter den bare ind i laver en tracker. regression, så bliver det nær hjemme, det på 0,99 eller noget. Det er næsten noget. Men hvis du sætter det ind i tracker, hvad fanden det nu hedder, og sætter for hver frame,
En prik. Jeg tror, at tracker det er lige grov nok til det her. Så hurtigt kommer det ikke til at gå. Den er ved at have gået i 1 centimeter nu. Men nu kommer den ud af fokus igen. Ja, det er godt ret. Det her det er simpelthen det mest exciting, det mest spændende, jeg nogensinde har prøvet. Se striben. Altså, jeg synes, det er mere interessant at se på en jeg må jo ikke at skrive her. Nej, de er nødt Så vi skal have det med poster. Kan du stå, altså, kan du ikke stå og kigge på den der? Kan du stå og snakke Så jeg kan se, at der er problemer med det der prøverløsning. Så det vil ødelægge forsøget, hvis man ikke får det først. Så det er rigtig meget vand. Det er ikke det på. Jeg tror bare, at det er måske mere områder. Passer det her termometer? Det kan godt være, det der er Sekundet er ret godt. Jeg tror, det er en fordel for jer, hvis I tager en mindre en fordel for jer, hvis I tager en mindre termometer. Så er det svært for at bruge områder. Tag en, der måske har den her. Vi har en, der lykkedes, ikke? Du er da fede, det fede. Ja, det er sgu sjovt det her. Ja. Idiot! Hvorfor var det nødvendigt? Ready. Jeg er rimelig sikker på, at jeg sidder her i så lang tid, at solen den har nået at bevæge sig til, at nu rammer den mere ind i kameraet, end den gjorde, da vi startede. Så se, hvor meget solen rammer ind i kameraet nu. Skal jeg stille mig op derom, eller hvad? Skal jeg give Jeg tror da ikke, nu er den ved at brænde 2 cm. Jeg tror da ikke, det er nok. brænder den i bunden? Nej, det gør fandme. Jeg gider fandme ikke sidde til den brænder i bunden. Jeg kan sige bare, vi tager lidt mere end 10 minutter. Hvad hedder det? Vejs dem, ikke? Og det har taget dem sådan lidt over 10 minutter. Men de havde selvfølgelig også bare sat kameraet ned, så de ikke skulle sidde og holde det. Ja, det var nok smart. Det kan du jo stadigvæk gøre, det gør ingen forskel på lyset. Jo. Jeg kommer til at miste en par sekunders data. Det duer ikke. Ikke hvis du konstant, ikke hvis du drejer lyset samtidig. Jamen, den er ikke god. Den er ikke god. Prøv lige at mærke til den der væle. Okay, den går til 10 minutter, så gider jeg ikke mere. Ej, så er den gået. 9, 5. Så vores lys er også bare skrald til at brænde så. Så ikke det her, det er fuldstændig. Det var 42 igen. Nej, vi mangler skal stoppe. Det er meningen, du skal drikke det. Oh my god. 5 sekunder, 18 sekunder. Det er vitaminer. Det er større. Fuck, det er upræcist, det der kæmpe med. Nej, vi laver
det der, det er